Okay, hej YouTube! Og I dag skal vi lave en flødebold-channel med Jonas, og vi skal tage lidt hurtigt, fordi at, Jonas han skal snart hjem. Og jeg har min mobil, hvor vi tager tid på 20 sekunder, så skal vi se, hvem der kan spise flest flødeboller på 20 sekunder. Så som jeg allerede har sagt. Det gør vi 1, 2, 3, nu. Vi er jo ikke i gang med dine spasser. Prøv at brække dine op. Jeg vandt, fordi du brækker dine op. Så skal du have en straf. Så vi lige have fundet på. 2000 years later. Der kom lige nogen, så vi kan lige gøre det nu. Kom nu. Er I klar? Ja. Kom lige herhen. Er du klar, Jonas? Ja. Ej, den der spiser du bare selv. Vi ses, hvis du smider like, subscribe, så ses vi næste gang. Hej!